Jeg hedder Sylvester, og jeg vil gerne spille et uddrag af teaterstykket DNA af Dennis Kelly. Det er jo Addie. Hun er... Altså, jeg mener, vi lavede jo bare sjov, altså. Vi lavede alle sammen bare... Du kender jo Addie. Du ved, hvor hun er. Så vi drillede hende ligesom bare lidt, ikke? Hun hang ligesom bare ud med os. Ja, altså du kender jo Addie. Du ved, hvor hun er. Så vi tog bare lidt pis på hende, ikke? Vi ville jo bare se, hvor langt hun ville gå, altså. Så vi fik hende til at spise nogle blade, altså nogle beskidte blade fra skovbunden. Bare sådan... Altså, vi var jo flade af grin. Ja, det var jo Addie, der grinede højst, altså. Skør kulde, hun er jo totalt skør, altså. Hun brændte sine egne strømper. Det er ikke engang løgn, det gjorde hun. Hun satte ild til dem. Hun ville jo gøre hvad som helst, så længe vi andre grinede, ikke? Og så er det, når man begynder at tænke, altså, vil hun gøre hvad som helst? Er der noget, hun ikke vil gøre? Så ja, så kom nu, altså! Gå ud på hjerneresten, Addie! Gå ud på... Og hun gør det, fandme. Hun går ud på jernresten. Og lige pludselig så er der en, der kylder en sten efter hende. Altså ikke for at ramme. Det er jo bare for sjov. Og lige pludselig så kylder vi alle sammen sten efter hende. Og der er en, der rammer hende lige i hovedet. Så hun snubler. Og hun falder. Hun falder ned i...